Playmobil præsenterer den nye bondegård. Der er altid stor aktivitet på gården. Hey, jeg kan se landmanden på sin store grønne traktor. Halmballerne læsses på loftet. Og derefter, lad os tage på markedet. Standen med grøntsager er fyldt med frisk kål. Det er fantastisk at lege på gården. Nu fra Playmobil.